Se hvad jeg har fået! Er den ikke fin? Den er ligesom kommet på rigtigt nu, eller den er kommet hjem til mig. Den er ikke kommet i butikkerne, den kommer først den 25. Og det er så fedt at ligesom have den, og sådan kunne kigge i den. Og jeg fik den for lidt siden, og jeg har allerede nået at lave mad fra den 2 gange. Og det er bare så sjovt, og sådan, men jeg tager lige min kogebog fra hylden, og sådan, okay, her er opskriften, jeg laver den. Min roomie grinte, da hun så, jeg brugte den som kogebog. Hun var sådan, laver du mad fra din egen kogebog? Det er lidt mærkeligt. Men jeg synes bare, det er så fedt. Få lov til at tage den fra hylden, og ja, I fanger den. Skal jeg lige vise den? Bare sådan hurtigt. Den er delt op i 6 kapitler. Der er et forårskapitel på den lysegrønne baggrund. Jeg har jo vist baggrunden i en af de første videos, jeg lavede. Så er der sommerkapitlet, og det er jo sådan et kapitel med friske jordbær og nye kartofler og ærter og alle de der yndlingsingredienser, der findes. Så er der efterårskapitlet, som er sådan lidt mere græskar, selleri, kål, de der lidt mere, nogle gange lidt mere tunge ingredienser, hvor man måske ikke altid har lige så meget fantasi, men hvor det smager helt vildt godt alligevel. Så er der vinterkapitlet med appelsin og rodfrugter og alle de der vinteringredienser. Og det er taget fra den sorte baggrund, og der er en fyldt squash, og der er pastinak, spaghetti med ærtecreme, masser af lækre retter. Så er der et dessertkapitel, hvor alle opskrifterne indeholder noget frugt eller grønt eller bær. Og så er der nogle tilbehør, og det passer helt året rundt. Så ja, det er bogen. Den udkommer den 25. august, og jeg er så spændt på at høre, hvad alle mulige andre mennesker siger om den. Altså, nu ved jeg, at jeg synes, den er fin. Og den dufter også sådan lidt nyt. Den dufter næsten, I ved, sådan, når man... ikke fordi det er noget, jeg gør så tit, men når man går ind i sådan en bilforsælgningsforretning. Jeg ved ikke, det var 15 år siden, jeg gjorde det sidst. Men den der duft af sådan gummi og nyt. Det gør også den her. Det er lidt sjovt. I hvert fald for mig. Ja. Nå. Begejstringen er slut for i dag. I hvert fald det her med jer. Men ja. Jeg skal gå ud. Det er sommer. Hej hej!